Jeg hedder Hanne Svendsen og har flere kasketter på. Jeg er diætist, jeg er life coach, jeg er mentor, foredragsholder, forfatter og så videre. Jeg skal holde et foredrag om hjertets vej, kærligheden er min mirakelkur. Og hvorfor skal jeg så det? Fordi jeg har skrevet en bog om som hedder netop det. Den er i første omgang udkommet som e-bog, og den er på trapperne til at blive udgivet som en fysisk bog. Og det, der er det væsentligste i foredraget, det er, at ikke nok med røg jeg i et hul for en del år tilbage, vi er tilbage i 2009, og blev angrebet af voldsom stress og begyndende depression og kom op af det og uden medicin, fordi jeg vidste, jeg spiste rigtigt, kosten var okay, min motion var okay, og så tænkte jeg, så er der kun sindet tilbage, det må du også kunne gøre noget ved. Og det lykkedes mig, men det var svært, og der var masser af barriere. Og med kærlighedsruten, så mener jeg selvfølgelig, altså alle de der forskellige ting, jeg har været igennem. Så jeg kommer ind på de der forskellige poster, som har hjulpet mig, og som jeg er sikker på også kan hjælpe dig, hvis du har brug for det, og hvis du vil det. Jeg tænker, det er måske det sidste, det strander meget på, om man vil det. Jeg vil det. Jeg vil væk fra det indre kaos, jeg havde. Så havde det rimelig godt, der var hurtigt på vej ud af motorvejen igen. Jeg elsker at have mange bolde i luften, og både det ene og det andet, det tredje og det fjerde. Bong satte sig, så blev jeg lagt ned igen, og kom igen op, og så blev jeg lige lagt ned igen kortere tid. Altså det første var det værste, anden var næstværst måske, og det sidste tænkte jeg, for højt blodtryk, det må jeg også kunne klare, hvis jeg kunne klare det andet. Men det allerbedste af det her, det er, at jeg altid, og der mener jeg altid, har haft en meget underlig følelse indvendigt. Og det kan jeg svært sætte ord på. Jeg tror, i bogen har jeg brugt noget med altså en omklamrende, klæbrig, rædselsfuld følelse. Noget ubeskriveligt, som jeg bare har måttet tage med som et... Jamen, jeg troede, livet var sådan. Jeg troede, det var... Vi troede jo egentlig, alle havde det på den måde. Men har fundet ud af undervejs, at det er fordi, at jeg er ekstremt sensitiv. Og det gode ved det her er så, at det kan man jo gøre noget ved. Så jeg er jo selvfølgelig ikke kommet ud af min ekstrem sensitivitet, men i dag kan jeg gøre noget ved det, så jeg ikke har den der mystiske følelse. Så ja, jeg blev lagt ned en 3 gange, men hold op, altså... Det er jo lige før, jeg er taknemmelig for, at jeg er kommet ind i det. Fordi i dag har jeg et fantastisk indre liv. Altså, jeg har det en fred, en ro, en glæde. Altså, jamen, det er jo helt vildt, når jeg har været vant til det andet tidligere. Og det er det, jeg vil fortælle om. Og jeg er vild med at dele det med det. Tænk så, hvis der er andre, der bare kan få en snært af det. Så... Det er det, jeg vil komme ind på, og altså for mig var det, altså at komme helt ind i hjertets dyb, var en gevinst uden lige, få ryddet op på de inderste hylde, og der var en masse skrammel, som bestemt ikke var nogen grund til at blive ved med at have. Så ud med det, og ind med en god fornemmelse, en dejlig fred, og en masse ting, man selv kan gøre noget ved. Så håber vi ses. Hej.